hvis man sådan musikalt set skal tale om et syndefald, så er der mange kritiske røster, især på jeres eget blad, som vil mene, at dance, så kan man ikke falde dybere. Det er den ypperste synd, og så synder vi big time. Det er jo Infernal nu langsommere end nogensinde. Vi er ikke helt nede i urban-agtigt, men på en eller anden måde... Det vil du alligevel ikke være med til. Nej, det er måske alligevel ikke mig, men jeg... Det putter en lille smule sex ind i en genre, som faktisk, altså alt er respekt for DJ Alligator, han er en god kammerat af mig, men jeg synes sgu ikke, der er noget sex i det. Det er jo ikke Barry White der, vel, men altså det, vi får bare en lille glød ind i pejsen, ikke? Vi har lavet en dansk plade, og vi ved godt, at den får vi sikkert tæsk for, men vi synes, den er god. Det er en dejlig plade. Jeg synes, at der er noget kreativt, der er blevet anderledes af, at jeg har været gravid. Det påvirkede mig ikke på nogen som helst måde, andet end at jeg var mere træt, jeg kastede mere op. Hvad imod kan man sige, at det kontra graviditet, kontra X-faktor, så kan man sige, at det jo i allerhøjeste grad har gjort, at du faktisk har været mere til stede i processen. Det var fedt at have den tid, at jeg bare kunne sidde der totalt bollefed med væske i hele kroppen. Tag lige en pause. Det der med at leve af musik, det kan kun lade sig gøre, hvis man virkelig rammer bullseye, og man skal faktisk have gang i noget uden for Danmark også. Ellers så er det der er uhyre svært. Sjove forhold, der i virkeligheden skal spille ind. Altså det er sådan lidt ærgerligt, at Danmark er så småt. Altså også fordi, at man kan sige, genrer, der ikke er så store, det kan du slet ikke leve af. Altså, det er jo umuligt simpelthen, fordi at, altså, skal du virkelig leve på en sulteløn. Og så til USA, og der er en lille genre af en eller anden art. Jamen, den genre har et publikum, der er på størrelse med Danmarks befolkning. Ja, præcis. Hvor, selvom det er en subkultur i en lille by. Ja, hvorimod hvis vi i Danmark jo har en ganske almindelig, altså ligesom os, som henvender sig bredt og vidt og er pop, og så har vi jo så kun de her 5,5 millioner mennesker rent faktisk at sælge til og gøre noget og leve af, kan man sige, i en eller anden grad. Så det er pissesvært. Jeg tror, der er en forklaring på, hvorfor man er så undergrundsleflende i Danmark. Og det er simpelthen, fordi du ikke kan blive rig. Jeg troede jo faktisk, at i de fleste andre lande, der var det jo ikke som i Danmark. Der var man ikke så undergrundsleflende. Men det er man. Tingen er bare, at når du får en gigantisk pop-succes i England for eksempel, så tjener du altså så meget, at du er set for life. Og det vil sige, at der er ikke rigtig nogen, der kan komme og fuck med dig. De kan ikke komme og hade på dig, og så gør det ondt, fordi så kan du være sådan her. Den store succes i Danmark kan at best holde dig i live økonomisk i et år eller halvandet, så skal du på den igen. Hvis du er ene artist, hvis du så er to, ja, så skal man jo halvere det hele vejen. Ja, præcis. Rasmus Seebach har været enormt heldig. Der kan man snakke om, at en succes, der kan holde om kørende nummer over. Forestil dig den succes i USA, ja, ja. Så havde det jo været flere generationer, han kunne holde kørende. Ikke? Altså, eftersom du ikke kan skyde papegøjen økonomisk, så er man nødt til at skyde den kunstnerisk. Så er du nødt til at gå for æren, du er nødt til at gå for credibility, du er nødt til at gå for anerkendelse. Og jeg tror, det er derfor, at vi går meget mere op i, at man skal opfinde den dybe tallerken, end at man skal lykkes. Og det er jo godt for kreativiteten på sin vis. Jamen 100%, og jeg synes også, der er rigtig meget god kreativ musik, men nogle gange så bliver det bare mere kreativt, end det bliver godt, og det gider jeg ikke.